Dette er en tutorial til et voksensmykke købt hos Touch Copenhagen. Når du har bestilt kit fra Touch Copenhagen, modtager du denne æske. Heri er voksudgaven af dit valgte smykke, et stearinlys til at smelte voksen med, samt en ringmåler, hvis du har bestilt en ring. Du modtager et par voksudgaver af dit valgte smykke. Start med at tage en enkelt ud. Du kan holde på den lille pind. Tænd stearinlyset. Varm forsigtigt overfladen på vokssmykket. Sørg for, at hele overfladen smelter fint, og pres hurtigt dine fingre ned i. Hold den et par sekunder. Herefter kan du se aftrykket. Fungerer det ikke første gang, kan du sagtens smelte overfladen en gang mere og forsøge en gang til. Der er 3 modeller med, så du netop kan prøve et par gange. Når aftrykket er blevet, som du ønsker, så placerer du det valgte vokssmykke i den lille beholder. Putter beholderen og stearinlyset tilbage i æsken. Hvis du har bestilt en ring, tager du ringmåleren og lukker den sammen i cirka din størrelse. Prøver den på. Sidder den lige så løs som her, skal du altså lige stramme lidt mere til. Det er vigtigt, at der er lidt modstand hen over knogen. Placer den valgte størrelse i æsken. Udfyld formularen og placer den sammen med æsken i konvolutten. Sæt returlabel på og aflever pakken hos din Gillis Shop.